Daniel Vaz misser Atletico Madrid kamp med rygskade 1927. Scorer fremragende odds på suveræne FC Barcelona 1913. Dortmund forlænger med Marco Reus 1857. Kian Hansen inden FCN Brag. Vi skal gøre det, vi er gode. Til 1838 startopstillinger. AGF sender spillemand og gear på bænken 1809. SIF profil inden Hobro opgør skal tage sig kirkevold 1754. Julemand, vi stiller op som underdogs mod de bedste 1731. Bo Henriksen, Brøndby er uden sammenligning Danmarks bedste hold 17. Optag AC Horsens Brøndby IF 1641. Carlsen, så blev var officielt 1621. 13 skarpe til lørdagens tips 13. 16. Power ranking i Superligaen. Brøndby er tilbage på toppen 15.46, bør Superligaen indføre en All-Star-kamp 15.34, opstod med sorte pære sidste år, nu skal vi i top 6 15.25, VM-drømmene vildsæk udeladt af det polske landshold 15.13, overblik, her venter dramaerne inden slutspil 15, sund økonomi giver ro på Bo Henriksens bagsmæk fuldstændigt genialt 14.57, tipling, Horsens kan skabe chancer ud af ingenting 14.42, leder, AGF og deres Superliga-kolleger begår en kæmpe fejl 14.20 Dansk spilleforslag, Monaco holder Champions League-kursen 14.03, flere spillere på vej til at investere i Lyngby 14.02, sønderjyske keeper har det sjovt igen på fodboldbanen 13.35, Vejle træner, danske fodboldspillere mangler sult 13.10, Vanvier hvad Adam Ibrahimovic, han troede med at brække min ben 12.56, optag, op, Randers FC 12.38, Michael Kravgaard er færdig i Randers FC 12.16, Mutak kåret til månedens spiller, C. Larsen overræk ham prisen 12.10. Godt nyt for sønderjyske. Profiler kan være tilbage mod Lyngby 12.06. Leder, DBU's utroværdige bortforklaring 11.42. Rasmus Falk, det begynder at ligne noget 11.39. Bayern München forlænger med Joshua Kimmich 11.16. Brøndby anfører afviser dansk All-Star-kamp 11.14. Optakt Hobro IK, Silkeborg IF 10.54. Vildt odds tilbud på Brøndby så er søndag i Horsens 10.53. Ny streamingtjeneste med topsport rykker ind i Danmark 10.40. Kent Nielsen, meget vigtigt for OB's selvforståelse at nå top 6 10.18. AC Horsens præsenterer millionoverskud 10.13. Vind lækkert smart tv. Deltag i konkurrencen nu 9.57. Superliga-legenden HH som træner, som er startet ind. Ny klasse 9.56. Spilforslag til Premier League. Tottenham jagter genoprejsning 9.49. Optakt FC Nordsjælland. FC Midtjylland 9.35. Rykker søger forbedringer. Jeg vil gerne lave flere mål 9.14. Brøndby vil gerne forlænge, men Pukki afventer andre muligheder 8.56. Kun en sejr tæller for Bøjelsen før Helsingør-kamp 8.56. AUF-profil Bundesliga modstanderne ihjel 8.51. Dagens dobbelt. Vi tror der kommer en del mål i Rom 8.11. Fredagens rygtebørs United med Hentes Bøstue 7.54. Dortmund boss efter nederlag uacceptabelt 7.31. Højdepunkter Salzburg Tofusen på Dortmund 6.59. Gattuso vi spillede ikke som et hold 6.42. Wenger efter sejr lige hvad vi havde brug for 6.22. Yusuf Poulsen og Leipzig henter smal sejr mod Zenit 0.8.03. Julskov hårdt arbejde for hinanden er nøglen til sejr mod OB 0.8.03. Torsdagens rygtebørs Juventus vil have Marshall 0.8.03. Atletico sætter lokomotiv på plads, ude sejre til Lyon og Salzburg 0.8.03. Arsenal tæt på kvartfinalen efter 2-0, sejr ude mod Milan 0.8.03. Barca træner, forskellen på kvinden og herre fodbold helt mindre 0.8.03. Video 7000 sang fra jeres story ved Fiorentina kaptajnens begravelse 0.8.03. Blok 5 Superliga træner og der gør deres hold bedre 0.8.03. Alardis vil have ny kontrakt i Everton 0.8.03. Hvilken klub vinder Nordic Bet Ligaen 0.8.03. Auftrup udtaget. Blumen kan få debut. Kanstrup vender tilbage 0.8.03. Brøndby for en fysisk kamp. En svær liga i år 0.8.03. Fokuseret Mars. City er fortiden nu 0.8.03. Superliga spørgsmål. Hvem bliver spillet skakmat 0.8.03. Rafael Van der Vaart. Jeg kunne have vundet Ballon d'Or 0.8.03. Optakt FC København. FC Helsingør 0.8.03. Video. Her er de tre største salgsemner i Brøndby IF 0.8.03. Optrop uden tre skadede spillere og med tvivlsom trio 0.8.03. Fredericia er tæt på at have ny træner på plads 0.8.03. Hans Henrik Andreasen ny assistent i FC Sydvest 0.8.03. Bayern München træner bekræfter Malcolm interesse 0.8.03. Mi Christian Pedersen vil væk fra Union Berlin.
08.03 fransk avis. PSG skal mødes med Antonio Conte igen i næste uge. 08.03 tusindvis mødte op til Daui de Astores begravelse. 08.03 Barcelona direktør håber Messis fri købsklausul er høj nok. 08.03 Åge Akpoveta på vej til ny klub. 08.03 Silkeborg IF's stortalent ikke fristet af andre klubber. 08.03 David Nielsen, vi har